her, det er mig. Vi er nu et udfordringsshow, hvor det er, vi har Dan og Niklas i studiet. Ja. Først har vi Dan. Og så har vi Niklas. Racist, mand! Hvorfor skal jeg til sidst, mand? Racist. Jeg siger bare, mand. Lige står til sidst. Ja, og nu har vi første udfordring, det er bund. Bund. Sådan en her på 20 sekunder. Og den første udfordring starter nu. Ja, det er på om 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20. Så, vi ser der på mest. Jeg har Niklas, den første runde. Ja, et point til. Ja, man! Hej, og velkommen til anden udfordring. Det her er kendt din familie. Min yndlingsfætter, mand! Og min søster, mand. Nielsen, mand! Sker der? Når du kører på hår, mand. Jo, jeg har bare sat en elastik i mit hår, mand. Okay. Nielsen, mand! Shamakana! Jo, han er faktisk en billig suppe i den kafeteria, mand. Nej. Jeg fandt en billig suppe. Det er også hyggeligt. Den er aldrig i kafeteria, mand. Ja. Jeg skal svare på, hvad Dan godt kan lide og drikke og spise. Det er nudelsuppe, er det korrekt? Ja. Jo, man, jeg skal svare på, hvem vil smage bedst kan lide, man. Eller hvem bedst kan lide, man. Jeg siger, at bedst kan lide Johnny med jordbærsmag, man. Der findes sgu da ikke Johnny med jordbærsmag. Der findes ikke Johnny med jordbærsmag, man. I vores hjemme. Ew, gå væk! Ew, du skal ikke røre mine fætter, mand. Ew, kom væk! Hakuna Matata, mand! Jo, Så bliver jeg, mand. Ja, man. Jo, man. Den her bliver meget nødt til at tænke mig. Hej, det var alt for den her gang. Vi ses i morgen. Hej, og velkommen til anden del af vores udfordringsshow. Vi har en tredje udfordring, hvor det er, at vi skal kramme en krammer. Vi har Niklas, vi har hans fætter, vi har Dan. Dans søster, hun skal ikke komme, hun kommer ud for at trække et udfald. Og det var slet ikke os, mand! Okay. Så er min tur, mand. Vi venter spændt på at se, om Niklas kan få flere. Det kunne han ikke. Han har fået 3 indtil videre, har han ikke? Okay. 3 indtil videre. Så tror jeg, at Niklas er færdig. Niklas har fået 3. Niklas har fået 3. Så er det Dan. Nu er min tur. Igen. Haha, man. Man. Der er kun nej herfra. Der er ingen, der vil have den, man. Og Niklas fik alligevel en. Niklas fik en. Selvom det ikke er Niklas tur, man, så fik han alligevel en, man. Okay, den står 3-1, fordi... Okay, det der tæller, man. Giv ham en halleluja, man. En halleluja for en kram. Du fik en kram af den, Niklas. Okay. Så var voldtægt, mand. Tillykke til Niklas med den udfordring. Han er nu vinderen af det hele. Han har vundet en skraldespand, mand! En skraldespand! En meget rød skraldespand, mand! Kom og tag den imod den, Niklas. Ja, mand. Jeg vil lykkes med min Johnson, mand. Tillykke, mand!